Ce sont des pronos. Henrik et Gorbus. Good feel right there. Rundt om Lunden er sgu i gang. Onsdag aften blev der taget hul på semifinalerne i den danske basketliga. Her tog HIC imod Svendborg Rabbits, som havde slået Randers Kæmpejær ud. HIC måtte undvære sygdomramte Esben Reinhold, som var ude med en svær lungebetændelse, som også er tvivlsom til mandagens kamp i Svendborg. Men HIC kom bedst fra start, og efter 5 minutter førte de 9-4. HIC's Brian Fitzpatrick var flyvende fra start, og efter 7 minutter havde han scoret 8 point til stillingen 13-8. Med 2 minutter igen tager Svendborg Rabbits timeout, da HIC kommer foran med 11 point. Første quarter ender 21-13 til HIC. I anden quarter kommer Svendborg ud med et helt andet gear og kommer hurtigt efter HIC. Med lidt mindre end 2 minutter igen er stillingen 37-36, og med endnu en Svendborg-scoring har kaninerne scoret 10 point i træk, hvilket bringer dem på 37-38. Pausestillingen i Horsens blev 39-38 til HIC. HIC har nok fået en lille røffel i omklædningsrummet, for de kommer flyvende ud i anden halvleg og skaber hurtigt hul til Svendborg igen. Efter 5 minutter spil er stillingen 55-49 til HIC. Tredje kvarter ender 66-59 til HIC. I fjerde kvarter falder Svendborg mere og mere sammen, og HIC reducerer yderligere. Med 5 minutter igen er fjerde kvarter af stillingen 78-64 til HIC. HIC vinder første semifinale over Svendborg Rabbits med 89-71 og har et godt udgangspunkt til mandagens opgør i Svendborg. Tyler Bowling, you beat Svendborg Rabbits today. How does that feel? That was a big win. It was. You know, we came out with a lot of energy, a lot of intensity, and we really stuck together on both ends of the floor. And I think that was how we won the game. What happened in second quarter? To be honest, right now I don't remember. It's all a blur right now. But I think it was when they came back a little bit in the second quarter. Maybe we let our guard down a little bit, and you know, they hit some shots. They got some guys that can make some shots, and you know, that's part of it. Basketball's a game of runs. Jamen, jeg tror bare vi misser nogle forsvars sekvenser, og så er de bare et godt hold, der er godt samspil, så de ved hvordan de skal angribe os, når vi laver fejl, og det gjorde de i anden periode. Fik I en røffel ude i omklædningsrummet i pausen? Nej, ikke sådan. Vi fik bare at vide, at vi skulle blive ved med at gøre det, vi har gjort hele året, og også i starten af kampen. Og det er at være aggressiv og spille sammen og bare kæmpe derud af, så skal det nok køre. I møder så Svendborg igen på mandag i Svendborg. Hvordan skal I besejre dem derovre? Vi skal komme ud med samme attitude og samme gejst. Og så selvfølgelig følge vores taktik, ikke? Men når vi er aggressive, så er der meget få hold, der kan slå os. Actually, we'll find out tomorrow. We're gonna watch some film, and we're gonna get a new game plan for them on Monday.